Hej, kære vægt. Så blev det juli måned, og du er sikkert død spændt på, hvordan din måned kommer til at se ud. Inden jeg starter, så vil jeg lige fortælle dig, at det her det er en generel læsning, og for at få budskaber kun til dig, så kræver det en privat læsning. Du kan kontakte mig enten inde på YouTube eller på min Facebook-profil, din klaverjant Vicky Tarot. Jeg vil også lige sige, at mine prislister og de ydelser, som jeg har, dem finder du under tjenester. Og der er også en lille beskrivelse af, hvad de diverse ydelser, jeg har, hvad de går ud på og hvordan man gør. Hvad fanden var det nu lige, jeg vil sige? Den her læsning, den er for vægten, sol, måne og ascendant. Og jeg synes bare, vi skal komme i gang, fordi det bliver jo en spændende måned. Det første kort, du har fået, det er fem stave. Og fem stave for mig handler om et budskab, der ligesom skal kommunikeres ud. Jeg får altid sådan et billede af en megafon, der vil sige noget. Altså, at du skal sige noget til en større befolkning, eller til flere mennesker på én gang, eller noget, der virkelig er vigtigt. Og nu må de simpelthen høre efter, hvad du har at fortælle. Så derfor bliver der altså råbt lidt højt. Altså, fordi vi har lydbølgerne, der går op nærmest ned fra græsset af her. Og det er dig, der står i midten, fordi du har noget vigtigt, du gerne vil fortælle. Så mit spørgsmål til dig er, hvad er budskabet? Hvad er det, du gerne vil fortælle? Og hvordan har du tænkt dig at udlevere det her budskab? Fordi det er ikke altid lige nemt at få kommunikeret sit budskab ud, når det er stavene, vi har med at gøre. Fordi stavene handler meget om at grounde, at være grounded til jorden og have jordforbindelse. Og du har ikke jordforbindelse lige nu, fordi du svæver heroppe, fordi du er lidt oppe at køre, fordi du skal altså have det her budskab ud. Det er vigtigt for dig, for det her budskab ud. Så hvad er det for et budskab, at folk de skal høre? Der er et valg, der skal træffes, og der er, du har allerede sat kryds i kalenderen til, hvornår det her valg det ligesom skal træde i kraft, hvornår det her budskab det skal leveres, hvornår at du går i gang med det her nye projekt. Månen, som er i dit fokus, det er den månen er en lille smule sløret af universet. Så hvad hedder det? Er du meget spirituel, så kommer det altså til at konflikte lidt med din intuition, fordi din intuition vil fortælle dig et. Og de budskaber, du får fra universet af, vil være i en lidt anden tangent i forhold til, hvordan du opfanger budskabet. Og det handler altså også i forhold til, at du er lidt særlig sensitiv for tiden, fordi at det her, du skal have nogle andre mennesker til at forstå, det er fandme vigtigt for dig, altså, så det er en følelsesladet situation for dig, og derfor er det altså også rigtig vigtigt, at du finder ud af, hvornår skal det her siges, hvornår får du det her ud over din tunge, og det har du ligesom sat et kryds i kalenderen for, eller sat en dato for, at det gør jeg den her dag, der melder jeg det simpelthen ud til dem, som det vedrører. Hvis ellers jeg kunne snakke. Lige nu, der føler du dig lidt udenfor i kulden. Du føler dig lidt alene. Vi har de fem mønter, og kvinden på kortet, hun står og tigger, så du er sulten for opmærksomhed. Der er lidt tørlagt i forhold til finanserne. Og i det hele taget, så er det bare lidt koldt at være dig lige nu. Du gør dig rigtig mange tanker, og du prøver også at formidle dine budskaber, men det er ligesom om du ikke rigtig bliver hørt, du bliver ikke rigtig trængt, der går ikke rigtig hul igennem, og det er også det, der skaber
konflikterne, hvis ellers at jeg kunne få kortet op. Det er det, der skaber en konflikt inde i dig. Og det er også derfor, du vælger at gribe det an på en helt anden måde. Og det er jo det, der skal træffes et valg om, hvordan får du så overbragt det her budskab. Stiller du dig op inde i Føtex og får fat i den der højtalekalder, eller indkalder du til fællesmøde, eller hvordan overleverer du det her budskab? Det næste kort, du har fået, det er dronningen, mønternes dronning. Og mønternes dronning, hun er altså positivt tænkende, så til trods for, at du føler dig ladt ude i kulden, og at det er lidt svært på nuværende tidspunkt, så kan du godt se vejen frem. Du er positivt tænkende, og du gør dig mange overvejelser om, hvordan du ligesom skal få overleveret det her budskab. Fordi hun står med den her mønt, og hvem skal hun give den her mønt til? Og hvordan skal hun give den her mønt til? Hun er fuld af drømme og håb for fremtiden. Så du har bestemt ikke givet op, selvom det er lidt træls at stå i den her situation. Det er ligesom om du godt ved, at du er nødt til at være lidt udenfor i kulden på nuværende tidspunkt, for at du kan formidle dit budskab på en ordentlig måde. Ja, det er et mærkeligt budskab, det er jeg ked af, men det er altså det, jeg får ind. Så det er ikke sikkert, at det vil resonere på alle. Tag hvad du kan bruge, og smid resten over skulderen. Det næste kort, du har fået, det er bærernes S. Og bærernes S handler om at være tro mod sig selv. Det handler om at elske sig selv og elske en anden. Vi har duen, der kommer ind fra den overskyede himmel og begynder at lyse himlen helt op. Og så der, det er fandme vigtigt, det her du skal sige. Og det har stor betydning. Så for nogen vil det måske handle om at springe ud af skabet og sige, jeg er homoseksuel, for eksempel. Det kan være til dig, som måske skal overgå en større forandring. Det kan være kønsskifte, operation. Jeg ved ikke, hvorfor det er det, der lige popper ind i mit hoved, men det er altså det, jeg får at vide, jeg skal sige. Det er for nogen, der handler det altså også om at pakke sine ting og skal på en længere rejse og sige, jeg tager til Australien i 3 år, fordi jeg har fået et jobtilbud. Eller altså, ting der ikke er, det er svært at levere, men det er noget, der bliver leveret i en familiemæssig sammenhæng. Jeg sagde en større mængde før, fordi det var det, jeg tolkede, men jeg får altså ind det i en familiemæssig sammenhæng. Og det handler om din egen selvrespekt, din egen kærlighed, din kærlighed til dig selv og din håb for fremtiden, at det her, det ligesom skal leveres, og det ligesom skal gøres. Så der er et valg, der skal træffes, og et budskab, der skal ud, uanset om du hopper ud af skabet, eller om det er nogle helt andre ting, der ligesom bliver lagt for dagen. Men det har en stor personlig følelsesmæssig forbundethed, det jeg ligesom fornemmer, at der skal overleveres her. Og det er ikke bare noget, man bare kan skrive ned i et brev og forvente, at folk de kan forstå det. Det kræver stor velovervejelse at levere det her budskab. Jeg håber, det giver mening, for det er meget konkret. Og så kan jeg lige så godt afsløre med det samme, at det kommer til at gå pissegodt. Det bliver en sejr at få det her fra dit bryst, fordi det har fyldt rigtig meget. Apropos at stå udenfor i kulden og føle sig efterladt og føle sig forkert eller udenfor. Men det der med nogle gange, når man talesætter tingene, når man siger tingene højt, så bliver det også legitimt, og det bliver, der er en anden accept omkring det.
Så og du kommer i den grad til at sejre. Du får i øvrigt også udleveret dit budskab på en fin og forståelig måde. Og så klap dig selv på skulderen, du kraftede med sig, fordi det her, det er fandme ikke nemt. Og jeg mener virkelig, gå ud og fejre det, og klap dig selv på skulderen over den kæmpe forandring, som det her budskab, det kommer til at have betydning for i dit liv. Jeg håber, at det gav mening, fordi det var meget konkret. Adventure, du skal altså, når det her budskab er blevet leveret, så skal du altså på et eventyr, du skal ud og opleve noget nyt, og det er ligesom om, at så åbner hele verden sig for dig med nye muligheder. Og så er du ikke længere udenfor i varmen, eller udenfor i varmen, ja det er varmt lige for tiden, men så er du ikke længere udenfor i kulden, det var det jeg mente, det er bare varmen, der løber gæk med mig lige nu. Passion. Du er passioneret for det her, for den her sag. Det er en hjertesag. Og for nogen handler det her om noget, du har båret på hele dit liv. Det kan være, at du finder ud af, at du er adopteret, og det ved de andre søskende måske ikke, men du har måske vidst det hele dit liv. Nu er det bare en hypotese, jeg svinger ud, men det er altså big business, vi taler om her, og det er vigtigt for dig at få leveret budskabet så skånsomt og så omsorgsfuldt, som det nu kan lade sig gøre for de mennesker, som skal have det her budskab. Så har du fået waterflight, og waterflight handler om, at det vil være rigtig sundt for dig at tage en svømmetur. Fordi når det er sådan, at vi er i vandet, så vejer vi ikke lige så meget. Du har ikke tid til at tænke en hel masse over livet, fordi du skal sørge for at holde hovedet over vand. Og alt føles altså bare lidt lettere, når du er i vandet. En god idé her i juli måned, og særligt når vejret det er så godt, det er at tage en lang svømmetur og få svømmet nogle af alle de her tanker væk. Og ligesom mærke, hvordan vandet ligesom kan tage dine bekymringer, rent ud sagt. Ja, jeg håber ikke, det var alt for meget blø, jeg kom med der. Jeg har trukket en krystal til dig, og den krystal, du har fået, det er en røgkvarts. Fjern negativitet. Giv slip på indre og ydre negativitet. Så igen, husk at fokusere på det positive. Du ved målet. Du har allerede sat dig et kryds i kalenderen for, hvornår det her budskab det skal leveres. Du skal ikke være nervøs, fordi du kommer til at sejre med det. Og det kommer til at gå som blommen i dag. Ja, det kan man jo ikke sige. Men det kommer til at gå rigtig, rigtig godt. Så det skal du ikke være bekymret for. Og blive ved med at booste dig selv med kærlighed, fordi du er et fantastisk menneske, og du fortjener om nogen i den her verden at have det godt. Så held og lykke med det. Det er store sager, der kommer til at ske for dig, kære vægt, her i juli måned. Det var, hvad jeg havde til dig i den her måned. Jeg håber, du får en fantastisk måned, til trods for, at du har et rigtig vigtigt budskab, der skal leveres. Jeg glæder mig til at høre om det. Smid endelig en kommentar om det i kommentarfeltet. Og jeg takker på forhånd for alle de kommentarer, der kommer. Jeg sætter pris på hver eneste kommentar. Smid mig en besked, hvis det er sådan, du ønsker at få en personlig læsning, så finder vi ud af det. Og ellers må du bare have en fantastisk jul i måned. Vi ses igen i august. Hej!